Hvad siger du så til legaliseringen af fri show? Jo, men jeg som Christianine har oplevet mange psykoser, og jeg vil mene, at den kontrollerede stat ville kunne fremme kvaliteten af den her hash, og derfor sørge for mindre psykoser. Hvad har du set til det? Jeg er faktisk ret enig. Det skader samfundet, det her med at lægge sig rundt i den her blandt af hashtog, hvis det bliver legaliseret. Og så er der også rigtig usundt for kroppen og kan skade ens skolegang, hvis man ligesom går rundt i den her konstante hashtog, som bare vælter rundt. Det har fået mange gange med Gerda også, ikke? Og hvad har du at sige til det? Jeg synes, det havde været ret fedt, hvis jeg kunne få noget ordentligt ryger, ikke? Og så jeg ikke blev knaldet på det. Mange dumme bøder og sådan noget. Jeg synes bare, det skal legaliseres. Så hvis man ikke har fingre og sådan noget. Du står bare der bare med det, altså. Nej, det er svært igen. Det kommer bare lige til det her. Altså, du skal have en uddannelsesknæk, du. Det er jo det, præcis jeg sidder og snakker om med, at hvis du ryger for meget juv, så ender du med at få det om. Det kan jo godt fungere normalt nok, så arbejder jeg på det. Hvad skal jeg? Det var bare det, spørgsmål. Hvad skal jeg stille spørgsmål? Synes du, det er moralsk korrekt, at staten sælger gas? Prøv at spørge William om det, så går det til. Altså, synes du, at det er moralsk korrekt, at staten sælger hash? Jeg synes ikke, staten skal sælge hash. Jeg synes, at hashsalget skulle gives til staten, så vi kunne holde styr på hashen, og det stadig gøre lige så frit. Der er jo ikke nogen, der skal styre salg af hash. Der skal jo ikke være noget salg af hash. Der er jo ikke nogen, der skal gå rundt i Danmark og på nogen måde ryge det. Det er jo totalt forkert. Og hvis der er ikke engang staten kan jo ikke døde moralsk korrekt, at staten går rundt og tjener penge på et stof, der burde være illegalt og har været det i så mange år. Og der er heller ikke nogen der flytter rundt og tror, at tjekke på det. Og i virkeligheden er munker, og det er fyldt med bandekriminalitet. Der er jo flere så lort derude. Bandekriminaliteten vil falde kraftigt. Staten overtog salget af hash. Men det er jo ikke rigtigt, at staten skal rundt og sælge hash. Det er jo ikke moralsk at prøve at forestille dig det. Du går ind til elektronik og siger, hey, må jeg købe mange af dem i en omgang? Altså, jeg sidder ude i banken, og jeg skal ikke hvordan skal du ikke se ud? Jeg synes sgu ikke. Måske vi bare skulle få filmet det her. Hvordan vil vi se ud i forhold til EU, og vi har formandskabet, og så løber alle de unge bare rundt og ryger hash, og det hele bliver styret på staden, som regeringen ikke vil fortælle om, hvad der sker med. Det vil hjælpe statskassen, og vi, som sagt, lider vi under en finansiel krise lige nu. Jamen, vi skal have vækst. Vi skal jo ikke gå ud og sælge hash. Du vil heller ikke... over alle andre. Vil du hellere have banderne tjener pengene? Nej, jeg vil ikke have, at der er nogen, der tjener penge. Vi bliver nødt til at rydde staden, og vi bliver nødt til bare at få det hele væk, så vi kan tjene nogle rigtige penge, i stedet for bare at gå rundt og sælge klump. Du har jo selv indrømmet, at jeres forbud politik ikke holder. Den holder ikke lige nu. Vi skal udvikle forbudspolitikken, i stedet for at gå i gang med at sælge. Altså, jeg vil egne stoppe. Jeg er lidt for meget til at stoppe. Jeg er ikke Vi bliver nødt til at forstå, så må vi sende dig til nogle samtaler, og vi er nødt til at lære os, at vi skal tage sammen, så vi skal forstå, at man kan ikke leve i en hashtag. Jeg klarer mig fint til nu. Du klarer dig ikke fint, hvis du er oppe i styret på alle bøder. Ja, du slap nu lige af. Vi fyrer en show alle sammen bagefter, så er det helt stille op. Det var debatten for den her gang, til den næste gang, hvor vi diskuterer med børneporno og hvad der er dyresex. Vi ses. Det er faktisk et problem. Det er jo faktisk et problem.